Det er det, jeg kalder videoen og nede i teksten. Nå. Selvom der står det der, det andet først, så trykker man bare, så står der bare Funny Cops Battle. Kommer du? Ja. Det er optaget, det der! Det der, det er optaget! Det er optaget, det er optaget! Det er optaget! Øv! Au, du fik mig! Jeg tror vist også, jeg får mig selv. Waaaaaaah! Jeg skal lige prøve at se, om man kan stille ryg til ryg. Skal jeg lige prøve at skyde? Ja, det kan man sgu godt. Det. Prøv lige at nå ud her. Waaaaaaah! Fint nok. Gør lige noget andet her. Foran, foran, foran. Stil dig foran. Sådan der. Bare lige lidt tættere på. Sådan der. Åh, oh, det lyder skændt. Blæh!